Jeg hedder Puk Elgård, og jeg er 48. Jeg har været tv-vært i, det bliver 21 år efterhånden, skiftevis på TV2 og på DR. Og jeg er mor til Robin. Han er 14 nu. Jeg har også 3 delebørn sammen med Lothar, som jeg bor sammen med. Han er også far til Robin. Vi har været sammen i 16 år efterhånden, og vi bor oppe i Harskoven. Altså min mor og far de fik først et barn, de fik Pia, et lille ønskebarn, en lille mørkhåret, køn pige, der dansede ballet. Min mor var også balletdanser. Dansede ballet sammen med min mor, og var, jeg har sygt nogle billeder af hende. Altså meget sådan yndig med brune slangekrøller og sådan. Og så 5 år efter, så fik de Claus, min bror, som mange måske også kender fra TV2-sporten, og han har skrevet nogle bøger og sådan noget. Og da Claus var 5, og Pia var, han var lidt yngre, da Pia var 8, der blev hun syg lige pludselig. Jeg havde egentlig ikke fejlet noget, ellers havde været sund og rask, men fik pludselig noget med nyrerne, og dengang kunne man ikke sådan lægge børn i dialyse, som man kan i dag. Og på ret kort tid, så blev hun så syg, at hun døde af det. I den periode, hvor mine forældre var meget hos Pia, der gjorde de det, at de sendte Claus væk. Altså, han var aldrig nogensinde en del af det at have en søster, der var syg. Og han kom først hjem igen, da hun var væk. Så han var ikke en del af den sygdom der. Og mine forældre, de fik det råd, at de skulle bare få et andet barn. Et erstatningsbarn hedder det vel nærmest. Altså ret hurtigt, fordi det var det eneste, der ligesom kunne hele sorgen. Så det gjorde de. Så mindre end et år efter, at Pia var død, så var jeg født. Mig bekendt fik mine forældre ikke noget hjælp, da de mistede Pia. De fik at vide, at det bedste var at få et andet barn hurtigst muligt. Et erstatningsbarn. Det var det, der kunne hjælpe dem gennem sorgen. De fik ikke, der var ikke samtaler, der var ikke nogen psykolog, eller der var ikke, det var mange år siden. Altså jeg er 48, ikke? Så det er jo næsten 50 år siden, at der brugte man ikke den slags lige så meget. Så de tog på ferie lige efter begravelsen, og der så vidt jeg ved, blev jeg undfanget på en solferie på Mallorca. Og jeg har set nogle billeder af dem, hvor de var afsted, og de ligner 2 voksdukker, der sidder, de ser bestemt ikke særlig glade ud. Altså har været en forfærdelig tur, den der. Jeg har nok været, jeg kan huske, at jeg kom ud i køkkenet, og det var i Jylland, hvor vi boede, og der flyttede jeg, da jeg var 5, så derfor har jeg i hvert fald været 6 eller 7 år måske, fordi der var altid en dag om året, hvor der var meget stille i huset. Og den dag oplevede jeg så, at både min mor og far sad ude i køkkenet og var meget sådan stille på en eller anden underlig måde, som børn jo altid kan definere der i et eller andet vejen, men man kan ikke rigtig finde ud af, hvad det var. Og der spurgte jeg, hvad det var. Og så fik jeg at vide, at det var ligesom dødsdagen for Pia der. Og der havde det var ikke noget, vi havde ikke snakket om det. Der var ikke nogen, der nogensinde ligesom havde taget mig på skødet og sagt, prøv at se billederne her, og det var Pia. Sådan. Det var noget, der lå sådan underligt ned over vores familie. Jeg havde hørt sådan brudstykker af samtaler før, og jeg havde hørt min mormor sige nogle ting om, at Pia havde det bedre nu, og hun var blevet kaldt hjem til Gud og sådan noget. Men det var sådan en hel masse ting, jeg ikke kunne stykke sammen. Og så den der dag derude i køkkenet, der var det ligesom, at de sagde, at Pia havde været der og sådan noget, men det var ganske kort. Altså virkelig, virkelig kort. Og jeg fandt sådan nogle fotoalbums hen ad vejen, hvor jeg kunne se sådan nogle billeder af en pige, jeg ikke vidste, hvem var i virkeligheden. Og så kunne jeg pludselig se, at hun sad inde på hospitalet og så meget, meget syg ud. Og så var der så billeder af en gravsten og sådan noget. Så kunne jeg jo godt sådan lige så langsomt lægge 2 og 2 sammen. Men jeg fik aldrig den lange forklaring. Og så har jeg selv spurgt sådan lidt plukvis gennem min opvækst. Også da jeg blev voksen. Men som barn var det sådan noget, man ikke talte om overhovedet. Jamen altså, hvordan havde jeg det med at finde ud af, at jeg havde haft en søster, eller hele den der. Altså som barn tror jeg meget, at jeg tænkte, om de bedre kunne lide hende. Det tror jeg tænkte mange gange. Og det var jeg godt klar over, det var ikke noget, man spurgte om på en eller anden måde. Så jeg snakkede bare heller ikke om det. Altså det var ligesom, jeg forstod, at det var bare ikke noget, man snakkede om. Og Claus han blev ved med at sige, at han kunne ikke huske det, fordi han var lille. Og jeg tror heller ikke, han kunne huske det, fordi jeg tror, at han har lukket ned for den periode og blevet sendt væk. Og, altså, så det har bare været en stor sorg
der bare lå ned over alle, og man talte bare ikke om den. Og som barn kunne jeg jo godt mærke, at der skulle jeg ikke gå ind, fordi det var et underligt rum at gå ind i. Der var ikke nogen, der havde nogen svar, eller ville give mig nogen svar. Men jeg tænkte selvfølgelig på det der med, hvad de havde lavet sammen, og hvad hun var for en. Men jeg fandt mig ligesom bare i, at det var ikke noget, jeg kunne få noget videre. Altså mine forældre, jeg har engang hørt, at der er 2 ting, der kan ske, når folk mister et barn. Enten så kommer man igennem det, og så kommer man godt igennem det. Eller også så ryger du fuldstændig på røven, og så går dit liv fra hinanden. Altså der er næsten ikke nogen mellemvej. Jeg ved ikke, om det er sandt, men det er der bare nogen, der engang har forklaret mig. Og mine forældre røg fuldstændig på røven. Altså de begyndte at drikke, og den store sorg, den åd dem op. Så min opvækst var meget præget af 2 meget ulykkelige mennesker, som gjorde det så godt, som de kunne, men som begge 2 drak tæt og tog en masse piller og alt muligt. Der er jo ingen tvivl om, at det var det, der lå til grund. Altså fordi de fik sådan set heller ikke hjælp. Min mor ville ikke snakke om det senere, og min far ville slet ikke. Altså så der var ikke... Det blev aldrig reddet ud, det der. Så ja, altså min opvækst havde da helt sikkert været anderledes, hvis de havde fået noget hjælp, og havde fået mulighed for at bearbejde den der kæmpe sorg. Fordi så de var helt almindelige mennesker. Altså der var ingen tegn på misbrug eller noget som helst i deres liv, før Pia blev syg. Det var simpelthen det, der fuldstændig vendte bøtten for dem. Indtil da var de fuldstændig almindelige, velfungerende mennesker. Jeg tror ikke, der er nogen tvivl om, at åbenhed er vigtig. Jeg tror, man skal, som med alt muligt andet, især med børn, skal man dosere sine informationer. Man skal stort set aldrig svare på mere end det, børnene spørger om, fordi det kan være rigtig meget at kapere. Men i det øjeblik børnene spørger, hvem var hun, hvem var han, hvad kunne være, altså, fordi børn, de kan tåle den information, der passer til det spørgsmål, de stiller. Og der skal man slå til, og selvfølgelig give de svar, som de har brug for. Og så skal man jo indbyrdes, altså som forældre, der er man jo voksen, der er det en anden sag, der kan man snakke meget mere om tingene. Men det er klart, at det giver ingen mening at feje tingene så langt væk, som vi gjorde i vores familie. Overhovedet ikke. Jeg vil helt sikkert anbefale, at man får snakket om det her, fordi jeg kan ikke... Altså, selv i dag kan jeg nærmest ikke engang lide at snakke om det, fordi det er den værste sorg, jeg overhovedet kan forestille mig. Altså, jeg kan slet ikke forestille mig noget værre. Jo, det kan man ikke. Det er så grusomt jo for alle at miste et barn. Og når det så sker, så kan det godt være, at man i en periode måske får lyst til at hele og lukke sig bare en lille bit smule inde, men lige så snart man kan, så er jeg sikker på, at man skal snakke med nogen. Og det kan være, hvis ikke man er typen, der har lyst til at snakke med en psykolog eller en læge eller sådan noget, så skal man snakke med nogle andre, der har oplevet det samme, fordi der er ikke andre, der kan forstå den der store sorg. Så ja, jeg vil helt sikkert anbefale, at man finder nogen, der også kan i den anden ende tåle det emne, der er så alvorligt, og så simpelthen så fuld af sorg, som det er.